Aspel. Hun tager fra et blot. Han tager stoppen også langt. Kommer til René. Ja. Målmanden har den for Kjellerup. Sender der sandgriber. Men han lyser på et lop. Rasmus laver en plantering, og så tør René finder forbi. Der er René. Ui. Det er ellers der tør der René. Kommer til Ulla. Spørger den. Jo, den røg lige til René. René slår den ind over. Ui. Kom ud til deres anfor. Nej, den første dag. Topstal. Nøj. Han prøver med sit venstre ben. Vi er til blot. Blot sender træet. Dotdale. Blot. Styr. Nøj. Kom op. Der er knulle. Ja. Nej, det er offside. Det er stort. Ja. Nej, det er offside. Et 0 til Kjellerup. Til Kjello. Og der spiller Ulla til Linden. Linden sender blot. Nej, Tommy den fra. Jørgen. To mål til Kjellerup. Kjellerup ret til 2-0. Dortmund. Ja. Kom igen. Dortmund til nulle. Dortmund nulle. Dennis. Der er Dennis. Nøj. Der er vi den, René.